Husk det? Victor. Pode ir, boa. Pode ir. Pode. Ja, det er simpelthen så svært, og jeg har læst det, jeg kan bare ikke... Der står her overlov med løn. De første 24 uger efter fødslen fra modtageren kan lade med løn. Se vejledningen. Så skal man have se vejledningen. Så skal man huske alle de datoer, der gerne skal.